Vi står her i et stigende N-forsøg, som vi har sammen med Seges. Formålet er at finde N-optimum ved hjælp af vores JARN-barometer. JARN-barometer består af nogle målinger i Nordjylland og i Lolland Falster, og det har været spændende at følge udviklingen i Nordjylland kontra Lolland Falster. Princippet er, at vi har et forsøg, hvor vi har tildelt forskellige mængder kvælstof fra 0 til 300 med 50 kilos intervaller. Standard har været at give midt i marts, og anden tildeling har været medio april. Nulparcellen, som jeg står ved nu, illustrerer mineraliseringen fra marken og kan give en indikation om den er stor eller lille. Og i det her tilfælde i marken her i Nordjylland, har det en relativt stor mineralisering, i og med at nulparcellen ikke er visnet endnu, men er bare lysegrøn, men har stadigvæk en rimelig høj vækst. Hvis vi tager 250 kilo parcellen, som vi har herhen, så kan vi sige, at den er meget kraftig og kraftig blågrøn, og det er jo tegn på, at der er rigeligt med kvælstof. Spørgsmålet er så, om strategien ved at gøde færdig midt i april er godt. I det her tilfælde kunne det tyde på, at det gav meget halm. Det er svært at se forskel på de parceller, der har fået 100 kilo ind og 150 kilo ind. Men kurverne i JARN-barometeret gør, at vi kan se en forskel. Forskellen var først tydelig 5. maj, hvor vi fik en meget varm periode på en uges tid, hvor kvælstofoptaget virkelig eksploderede. Nogle af parcellerne optog 40 kilo ind på blot en uge. Indtil 5. maj var foråret relativt koldt, og kvælstofoptaget var meget begrænset, og kurverne i N-barometer var nogenlunde ens. Nu er veden i stadie 41. Vi har et fuldt udviklet faneblad, og vi kan mærke akset svulme op inde i bladskeden. Så er det tidspunkt at beslutte sig for at udføre en tredje tildeling i vinterveden. Ud fra kurvernes hældning i N-barometer kan vi vurdere størrelsen på N-optimum og dermed bestemme, hvor stor tredje og sidste tildeling skal være. Her i Tranum i Nordjylland, som vi står i, er N-optimum omkring 200 kilo ind.